Ry er stationsbyen med den stærke kultur og et misundelsesværdigt landskab, som heldigvis stadigvæk kan opleves de fleste steder i byen. Alle bor skønt i Ry, og alle kender Ry. Det er en by med et stærkt og unikt image. Bymidten omkring stationen er på mange måder en klassisk stationsby med hele kataloget af udfordringer, som vi kender fra andre stationsbyer. Byen er skåret over af banen, og det er en evig kamp at holde liv i butikkerne og i bymiljøet. Der er allerede gjort meget for at styrke og udvikle området, og der er flere projekter i støbeskeen. Men området omkring stationen er i stærk konkurrence med byens andre attraktioner. Her tænker vi ikke så meget på marinaen, søerne og skovene, men på Simtoften, butiksområdet ved Brunhøjvej og Parallelvej. Og på hallen, og på Mølleskolen og alle de andre mere eller mindre centralt beliggende daglige mødesteder i byen. De fungerer alle sammen hver for sig, men de konkurrerer også om bylivet og om omsætningen i byen. Og det er ikke oplagt, hvordan de bidrager til hinanden. Hvor er de vigtigste ankerpunkter? Er der ankerpunkter eller gamle mødesteder, som ikke længere fungerer? Hvor er bylivet, og hvor mødes I? Hvor vil det give mening at bygge tættere og højere? Og hvordan kan vi bruge fortætning og byomdannelse til at styrke sammenhængen og identiteten i bymidten? Ry vokser. Kildebjerg er et nybyggerkvarter på et meget højt niveau og i rivende udvikling. Men er det en del af Ry? Afstanden til det centrale Ry kan godt gå hen og blive en udfordring. For hvordan sikrer vi, at det fortsat er den stærke fortælling om Ry, der bliver udviklet og udbygget? Hvor stor kan Ry holde til at blive? Eller omvendt, hvad skal der til for at sikre, at det er Ry, der